Islam kan løse bandekonflikten, det siger organisationen Hizb ut-Tahrir, men den københavnske integrationsborgmester ser helst, at de holder sig langt væk. Debat her om lidt. Ja, den islamistiske forening Hizb ut-Tahrir er gået ind i kampen mod banderne. Hvordan løser islam bandekonflikten, lød overskriften på det stormøde, foreningen holdt tidligere i dag på Nørrebro i København. Men at Hizb ut-Tahrir nu blander sig i den verserende bandekrig, er blevet mødt med kritik af flere københavnske politikere. De mener, at stormødet er et påskud for at rekruttere unge til organisationen. Ja, der er kun én ting, der er værre end at være med i en bande, og det er at være medlem af Hizb ut-Tahrir. Det er en ekstrem organisation, og hvis de først havner der, så går vi direkte fra asken og ind i ilden. Ja, velkommen, Shadi Freike, tak. Talsmand for Hizb ut-Tahrir, Anne Allerslev, integrationsborgmester i København og Radikal. I har begge to kastet jer ind i kampen mod den verserende bandekonflikt. Hizb ut-Tahrir, I holdt stormøde i eftermiddag, som jeg lige fortalte før. Anne Allerslev, du er på vej med et andet stormøde. Lad mig starte med at spørge dig. Når I holder det her møde, hvad er så jeres bud på, hvordan man løser bandekonflikten? Altså, vi mener, der er bestemte kulturelle faktorer, som ligger bag en adfærd, som man kan se i forbindelse med bandekriminaliteten. Og vi har til hensigt at advare imod det, skabe opinion imod det blandt muslimerne, som befinder sig i de områder, der er berørt af bandekonflikten. Og på den måde forsøger I hvert fald at reducere det, hvis ikke man kan eliminere det. Men prøv lige at gøre det lidt mere konkret. Hvad er det præcis, du forestiller dig, I kunne hjælpe med at løse? Altså, der er nogle bestemte islamiske idealer og værdisæt, som vil i hvert fald distancere de muslimer, der befinder sig i de her områder, fra netop bandemiljøet og bandevæsen. Vi mener, at der er nogle bestemte kulturelle værdier, som gør sig gældende i Vesten, som er med til at fremprovokere den type subkultur, som gør sig gældende i forbindelse med bandemiljøer. Der er en forherligelse af bandevæsen. Der er en forherligelse generelt af kriminalitet. Okay, så svaret er, at hvis man går ind i Hizb ut-Tahrir, så kan man ikke samtidig være medlem af en bande. Altså hvis man er rigtig muslim. Det er ikke helt korrekt. Altså, hvis man forholder sig til de islamiske retningslinjer og grænser og værdisæt, så vil man i hvert fald ikke være med til at begå den type kriminalitet, som vi ser i forbindelse med bandekriminaliteten. Ja. Okay, Anne Allerslev, det lyder jo umiddelbart meget godt. Altså, I har forsøgt, jer politikere, at løse det her problem med banderne meget længe. Hvorfor er det ikke kærkommen, at Hizb ut-Tahrir siger, vi kan faktisk hjælpe og gøre noget ved det her? Jamen, jeg køber ikke Hizb ut-Tahrirs præmis. Hizb ut-Tahrir, de er ude i opgangen, der hvor jeg selv bor, på Blågårds Plads. De er ude blandt de sårbare unge og forsøger at væve til deres organisation. Jeg har været til Hizb ut-Tahrirs stormøde i dag, og jeg oplevede ikke på nogen måde, at vi diskuterede løsninger, at vi diskuterede, hvordan de unge kunne komme ud af bandemiljøet. Jeg oplevede, at vi oplevede en meget hadsk stemning mod Vesten, mod Vestens værdier, mod Danmark, mod de danske værdier. Jeg oplevede faktisk ikke, at der var løsninger på bordet. Så jeg køber ikke den præmis. Og man kan også sige, at hvis de unge rigtig skal ud af banderne, så skal de blive en del af det danske samfund. Så skal de blive en del af alle de mange demokratiske organisationer, som vi har i Danmark, som gerne vil de unge. Det er ikke Hizb ut-Tahrir eller banderne. Men lad os vende tilbage til det her med de danske værdier lige om lidt. Svaret lyder jo her for Hizb ut-Tahrir, at løsningen er at være medlem af Hizb ut-Tahrir. Er man det, så har man nogle værdier og nogle normer, som gør, at man ikke vil være med i en bande. Det er vel det, der er løsningsforslaget her. Jamen, jeg køber ikke præmissen om, at det er Hizb ut-Tahrir eller banderne. Der er et andet stærkt fællesskab, og det er det danske samfund. Men det kunne vel være et af løsningerne så? Det mener jeg ikke, fordi Hizb ut-Tahrir er en antidemokratisk organisation. Hizb ut-Tahrir har ved flere lejligheder sagt til de unge mennesker, I skal ikke integrere, I skal ikke stemme til vores valg. I nogle tilfælde har de endda forhindret folk i at stemme til vores demokratiske valg. Hizb ut-Tahrir, også på stormødet i dag, går imod alle de ting, som vi slås for i Danmark. Alle de ting, som vi elsker ved Danmark. Og jeg mener ikke, at løsningen er at gå ind i en subkultur eller skabe parallelsamfund. Løsningen er at blive en del af det danske samfund, og det er selvfølgelig vores opgave som politikere at skabe rammerne for det. Lad os lige vende tilbage til det. Jeg skal lige høre. Det er jo ikke første gang, I er ude at sige det her i forbindelse med, at der er konflikter og der er bander. Det har I faktisk gjort i de seneste nærmest 20 år. Hvorfor er det, at I tror, at I så kan løse noget nu? Altså, nu har vi jo forsøgt tilbage i 2001 faktisk at lancere en kampagne mod kriminalitet på Nørrebro. Og jeg kan huske, der har været flere artikler, der fortalte netop om den succes, vi har haft. Tilbage i 2001 til 1. september 2001 var der en artikel i Politiken, en lang artikel, som skrev om den succes, hvor der var vidnesudsagn fra diverse SSB-medarbejdere og gadeplansmedarbejdere. Vi har en appel til muslimerne baseret på deres islamiske overbevisninger.
en meget stærk appel baseret på deres islamisk baggrund, som gør, at de vil kunne overveje tingene på en eller anden måde, end andre kan. Så vi kan nå ind til dem. Men I er så ikke kommet særlig langt siden 2001, kan man jo godt konkludere med den konflikt, der kører lige nu. Vi har været beskæftiget af andre ting og sager. Nu synes vi, det er på tide at genlancere sådan en kampagne her. Men hvis jeg lige må kommentere noget af det, som du siger. Altså, du forsøger jo at hverve folk til det demokratiske livsstil og de demokratiske værdier og de frihedsorienterede værdier. Så det er altså ikke tilfældet, at der er nogen, der prøver at hverve, og andre, der sidder sådan helt passive ved siden af. Du forsøger at få folk over på dit bord, eller på det, du mener er rigtigt. Jeg forstår, at det her det er forkert. Jeg mener, at de skal et helt andet sted for at komme ud af problemet omkring kriminalitet. Så i stedet for at gøre det til et spørgsmål om at hverve og et spørgsmål om at skabe had, så lad os forholde os til de konkrete problemstillinger, som vi fremhæver som værende årsagen til bandekonflikten. Det skulle jeg lov så. Ja, tak for det. Jamen, det er jo noget vrøvl, undskyld mig. Det handler jo ikke om at hverve til det danske samfund. Dem, der bor i Danmark, uanset hvor man kommer fra, hvad man tror på, de er selvfølgelig en del af det danske samfund og de danske værdier, og de er meget brede. Og jeg køber heller ikke præmissen om, at islam, den måde du fortolker det på, nødvendigvis er en antidemokratisk på ingen måde. Vi samarbejder med masser af gode, moderate, demokratiske organisationer, som Muslimernes Fællesråd, Dialogforum osv., som arbejder på samme dagsorden som os, som arbejder for at integrere, for at inkludere, for at skabe uddannelse, for at skabe job, for at få de unge til at få en fremtid, som vi alle sammen ønsker os. Det I vil, det er, at I vil have de unge til at være med i en antidemokratisk organisation, hvor I direkte siger til de unge, at de ikke skal være med i det danske samfund, at de ikke skal integrere sig. Det forstår jeg simpelthen ikke, hvordan det kan være at hjælpe de unge. Så vil jeg godt lige spørge dig her, fordi spørgsmålet er jo så også, altså nu hele jeres overskrift på stormødet i dag, det var, hvordan løser islam bandekonflikten? Hvorfor overhovedet blande religion ind i det her? Men for os at se, der er ikke noget, der hedder adskillelse mellem religion og livet, eller adskillelse mellem religion og den menneskelige adfærd. Jeg mener faktisk, at det er netop de vestlige værdier og idealer, som gør sig gældende her i Danmark, og store dele af den vestlige verden, som skaber sådan en subkultur som bandekriminalitet. Altså, men det vil altså sige, at hvis man ser på nogle meget islamiske lande, så er der ingen kriminalitet der, eller hvad? I hvert fald ikke i den omfang, som vi har set det i de vestlige storbyer. Tag også betragtning, at den islamiske verden er ikke reguleret i henhold til det islamiske lov lige for tiden. Vi taler om en verden, vi taler om stater og regimer, der er opstået siden 2. verdenskrig, 1. verdenskrig, hvor man splittede den islamiske verden, nedlagde den islamiske stat og eliminerede de islamiske systemer fra livet. Så man kan ikke tage afsæt i det, der sker i den islamiske verden. Men stadig der er langt fra det, der foregår af kriminalitet i den islamiske verden, sammenlignet med nogle af de store vestlige byer. Men hvordan er det her? Det er jo direkte ikke korrekt. Danmark er et af de mest lige, demokratiske, trygge samfund, og selvom vi har den her meget frygtelige bandekonflikt lige nu, så er det stadig et trygt samfund. Det er København også. Så det er jo direkte ikke rigtigt. Altså, hvis nu jeg spørger dig konkret, kan du ikke se, at der er en klar forbindelse mellem voldsforherligelsen, der foregår i vestlige film, i vestlig musikindustri? Kan du ikke se, at der er en klar forbindelse mellem bandevæsen og den her form for nytte mentalitet, som man skaber i Vesten, individualisme? Nej, det vi ved, som er der en direkte forbindelse til at skabe en tryg by, til at løse bandekonflikterne, det er at få de unge til at få en uddannelse, det er at få et job, det er at inkludere dem i samfundet, det er ikke at lave en modorganisation, lave en antidemokratisk organisation, som ikke ønsker integration. Til at forsøge at gøre noget ved det, det har ikke været særlig succesfuldt. Og på stormødet i dag, der hørte vi på ingen måde løsninger. Vi hørte en hadsk stemning mod Danmark, mod danske værdier, mod politikere. Godt, løsninger. Og lad mig lige bringe et citat ind i den forbindelse. På jeres hjemmeside, der skriver Tamula Abu Laban om dig, Anna Mik Allerslev. Hun vil forgifte de unge med de selv samme danske værdier, som er årsagen til deres kriminelle færden. Alle bør hun vide, at den danske kultur er en nyttekultur, der gør individets stræben til det højeste i livet. Hvad er det præcis i de danske værdier, du ser i de her bander? Altså, hvor er det, at de danske værdier har ødelagt? Når det er ikke noget, der kun er dansk, det er noget, der er vestligt, desværre. Altså, den her nyttekultur, måden, hvorpå man bedømmer folk og samfund ud fra en ren og skær materiel målestokke. Altså ens værdi, ens status i livet er ofte betinget af ens materiel status generelt. Vi mener, der er en fokus på det materielle på bekostning af de menneskelige, moralske og åndelige værdier i samfundet, som kan gøre, at folk ender med at være sådan nogle skrøbeløse personligheder, der ikke har et problem med at berige sig, uden hensynstagen til det omgivende samfund. Og vi mener, at det her det er et resultat af en bestemt opdragelsesmønster, en bestemt måde, hvorpå man organiserer samfundet her i Vesten. Og det er det, vi ønsker at adressere muslimerne omkring, for at kunne komme det problem, der hedder bandevæsen. Problemet er jo,
at de ikke overholder de regler og de spilleregler, der er i Danmark. Og det er jo også derfor, at det ikke er enten Hizb ut-Tahrir eller banderne. Der er et stærkt andet fællesskab, og det er det danske samfund. Så jeg køber ikke jeres præmis. Og jeg køber slet ikke jeres præmis, fordi vi ved, at I før også har udnyttet situationen, hvor der har været utryghed, hvor der har været skyderier, til at væve de unge ind i jeres antidemokratiske organisation. Og jeg må indrømme, at det er bestemt ikke på nogen måde noget, jeg kan støtte som integrationsborgmester, hvor jeg arbejder for et sammenhængende samfund, hvor jeg arbejder for lige muligheder til alle unge. Men Anne Allerslev, du bliver ved med at sige, at der er et stærkt alternativ i det danske samfund. Men det er jo ikke rigtig lykkedes for det her stærke alternativ at få gjort noget ved banderne og tilbyde et reelt alternativ, som man ønsker. Jeg er fuldstændig enig i, at bandeproblematikken og bandeproblemet er et alt for stort problem. Og det er også derfor, at vi sammen med politiet arbejder på alle mulige forskellige indsatser for at komme det her problem til livs. Det jeg siger, og det som jeg bruger min demokratiske ret, ligesom I har brugt jeres ret i et retssamfund, det er at sige, prøv at høre, det er simpelthen ikke korrekt, at Hizb ut-Tahrir er det eneste alternativ til banderne. Der er en masse organisationer. Der er også en masse muslimske organisationer, som anerkender det danske samfund, som anerkender demokrati, danske værdier, som står parat til at hjælpe de unge. Og det er rigtigt, at vi ikke har løst problemerne endnu. Men Hizb ut-Tahrir er altså ikke en del af løsningen. Vi skal gøre alt, hvad vi kan for at løse det, og vi er kommet med adskillige forslag til, hvordan vi kan gøre. Og det er det lange sejtræk. Det går ikke væk i morgen. Men den metode og det sprog og de meget voldsomme udfald, Hizb ut-Tahrir har mod Danmark, det løser ikke de unges problemer. Tværtimod. Men du siger også, at Hizb ut-Tahrir modarbejder integrationen, men er sagen ikke, at integrationen bare ikke er lykkedes? Det kan man ikke sige. Altså, Hizb ut-Tahrir går direkte ud og siger, at de unge ikke skal integrere sig, og de ikke skal stemme. De har endda også forhindret nogle borgere i at stemme. Når det så kommer til integrationen, så må vi sige, at hvis vi kigger på et 20-årigt perspektiv, så er det jo rent faktisk lykkedes danske muslimer at integrere sig rigtig godt. De unge piger, de unge kvinder, de får en uddannelse, som på nogle tilfælde er bedre end danske unge drenge. De deltager i foreningslivet, de deltager i vores integrationsarbejde. På rigtig mange punkter går det godt. Så det er altså ikke rigtigt. Jeg synes ikke, det er at gøre de danske muslimer ret og sige, at de ikke har integreret sig, tværtimod. Men er det i reelt et parallelsamfund til det danske samfund, du ønsker dig? Altså, hvis man skal bebrejde nogen for et parallelsamfund, så er det faktisk de danske politikere. I henhold til Europas Kommission og i henhold til flere rapporter, der kommer fra EU, så har de danske politikere bidraget til opståen af både ghetto. Men det er vel også det, du vil have? Du vil gerne have det her parallelsamfund, for du ønsker ikke, at dine medlemmer skal have danske værdier. Det er det, som de danske politikere påstår, at jeg vil have. Vi mener faktisk, at muslimerne skal være en del af det her samfund og skal bidrage til det rent kulturelt. Vi mener, at lige netop, når vi arrangerer et debatmøde, som er åbent for alle og enhver, så er det netop, fordi vi ønsker at bidrage til debatten. Hvorfor handler jeres problemet er, at du ønsker en deltagelse, der udelukkende er på basis af nogle bestemt retningslinjer og på basis af bestemt værdier. Vi ønsker at deltage med på basis af vores egne værdier, på basis af vores egne overbevisninger. Så når jeg appellerer til muslimerne generelt, så siger jeg ikke, at de skal isolere sig. Jeg advarer faktisk imod situationen. Jeg mener tværtimod, at de skal være en aktiv del af det her samfund, men på basis af deres islamiske idealer og overbevisninger. Men det er jo ikke det, jeg ved at sige. I har været ude at sige direkte, at de ikke skal integrere sig. Og går du så ind for demokrati? Nej, det gør jeg godt nok ikke. Hvordan kan de så blive en del af det danske samfund? Demokrati og et retssamfund er fundamentet i det danske samfund. Okay. Du blev spurgt tidligere i dag om, hvorfor du så overhovedet havde lyst til at være her, hvis det var, at du ikke vil anerkende de præmisser, de fundamentale præmisser, det danske samfund hviler på. Og til det svarede du, fordi du godt kunne lide Danmark. Hvis du godt kan lide Danmark, hvis du elsker Danmark lige så højt som alle andre, så skal du arbejde for at styrke Danmark, for at styrke demokratiet. Og det når I to ikke at blive enige om her i aften. I skal have tak, fordi I kom begge to debatten. Selv tak.